Good morning, my internet family. Oj, vi skal først møde klokken 1 i dag, men jeg er stået op i god tid. Så jeg lige kan nå at lige lave nogle homeworks, for jeg fik ikke lavet homeworks i går. Så kan jeg lige nå at lave det her, inden vi skal i skole. Og det er bare nice. Nu skal jeg lige have noget coffee og noget morgenmad. Og så tror jeg, at jeg lige skal spille GTA. Jeg sidder og hygger mig lidt. Jeg er blevet ret hooked på hele det der med, at man bare kan sådan trykke on call. Så man bare kan, altså kan ens spil køre sådan mere flydende, fordi man bare joiner alle mulige ting. Og man skal ikke selv tage stilling til, hvad man gerne vil join, og hvad ved jeg. Jeg håber, I får en fantastisk dag, og I bare I nyder livet, som vi plejer. Coffee time. Og vloggen den står eksporter, og printeren den kører på livet løs med at få printet noget, vi skal bruge til vores undervisning i dag. Men jeg tænkte lige, at jeg vil sige, at jeg er begyndt at læse en ny bog. Og det er en bog, jeg er blevet anbefalet at læse fra en podcast, jeg har hørt. Og jeg må sige, at jeg er meget imponeret allerede nu. Jeg har kun læst 14 sider ind i det. Og den handler, altså den hedder Creativity Inc. Den er skrevet af Ed Catmull, og han er præsident for Pixar Animations. Og det er ultra spændende at læse om. Han fortæller om alt det her med, hvordan Pixar blev bygget op, og omkring de kreative elementer, som er i Pixar. Det, der gør, at Pixar kan lave fantastiske tegnefilm, som vi alle sammen elsker. Toy Story, Græsrødderne, og hvad ved jeg. Altså, alle de her fantastiske film, og hvad mere den hedder, Monsters Inc. Altså, alle de tankerne, der ligger bag, og hvordan er de blevet produceret, og han fortæller bare om egen sådan issues, problemer, og hvad ved jeg. Det er super, altså super godt skrevet. Og man kan finde den inde på internettet, inde på Amazon, hvis man vil have den. Den er oh my god, team. Den synes jeg, I skal læse. Den er ikke ret lang. Den er kun, jeg tror måske, den er 150 sider eller sådan noget. Jeg læser den jo på den her, inde på Kindle-appen. Så det vil sige, at den er, hvad skal jeg se, hvor lang den er her. Den er 600 af sådan nogle her sider, så det er jo går rimelig hurtigt, hvis man godt kunne tænke sig at læse en fed bog. Så jeg kan lige en god anbefaling til jer med internet family, ikke? Team family, I kender jo alle sammen Strede efterhånden, og Strede han skal til Krakow, eller sådan noget, Budapest, med hans musikhold på uddannelsen af og på læreren, og jeg skal jo til Polen, som I ved. Og Strede, han har tilbudt at tage et lille vlogging camera med, så han filmer, hvad hedder det, alle hans dage dernede sammen med hans crew, og jeg filmer, som jeg plejer, i Polen. Og så vil jeg se, om det kan lade sig gøre at få uploadet det, han kan uploade det til mig, mens han er afsted. Men nu må vi se, det kan også godt være, det kommer senere, hans tur. Men det er ret spændt på, det bliver hyggeligt. Det er altid hyggeligt, når Strede han er med på en collab her on YouTube. Så det kan I se frem til. Plus I kommer til at se det nede fra Polen af. Jeg er fandme spændt på at se det, fordi det bliver awesome. Det bliver så fucking awesome. Jeg elsker, der var lige en, der kommenterede i går, at jeg skulle forklare noget om lange projekter og sådan nogle ting. Og så siger jeg inden, jeg skal prøve at se, om jeg kan gøre det kort, og det blev bare overhovedet ikke kort. Og så er der en guy, der kommenterer på, når jeg skriver, gør det kort. Hold kæft, det er fantastisk. Det er virkelig, virkelig sjovt. Jeg skal op på skole nu og have et par timers engelsk. Og så senere i dag, der skal jeg på min første arbejdsdag som aflastningsperson her i Aarhus. Så det er jeg ret spændt på. Jeg tror, det bliver en stor udfordring og også bare spændende i det hele taget. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og team family, dagen er gået. Nu skal jeg videre på arbejde. Vi skal lige have printet noget lønseddel eller noget shit ud. Så lige pakke sammen. Oh. Så lige hjem og hente mine ting. Jeg har glemt de ting, jeg skal have med på det nye work, der fail. Good, good, good. Lige fået afleveret mit shit. Nu skal jeg bare hjem lige og hente de ting, jeg skal bruge. Og så fortsætter dagen bare. I morgen har vi studietimer. Så det vil sige, at vi skal faktisk ikke engang rigtig være på skolen. Og så skal vi til Polen på søndag. Oh yeah.
Åh, for helvede. Jeg er lige nærmest lige kommet ind ad døren, og jeg lige sidder og lige chiller lidt. Nu skal jeg afsted igen ud af døren, og jeg er først hjemme i aften. Ved 10-tiden, tror jeg. Puh, ja. Jeg er ud af døren. Nyt arbejde. Det bliver mega spændende, det her. Fuck, jeg er excited. Team Family, jeg går lige for en fucking god idé her. Hver eneste fredag, fremadrettet nu, der vil jeg shoutout et eller andet, som er awesome. Og det er awesome. Det er enten noget, jeg finder, eller det er noget, I har sendt til mig. Så inde på Facebook, facebook.com/dalvlog, hver fredag, der vil jeg finde et eller andet awesome content, som I har sagt til mig. Anders, tjek det her ud, det er mega fedt, eller prøv at se min YouTube-channel, jeg laver awesome content. Og I ved godt, man ved godt selv, hvis det er awesome, eller hvis det er shit. Så lad være med at sende noget, hvis I synes, det er shit, det I laver, eller hvad ved jeg. Men send noget awesome content, fordi så får vi spredt mega fede ting. Fordi jeg hører en masse fede ting, I hører en masse fede ting. Og jeg er mega interesseret i at høre, hvad I har. Det eneste fredag, der laver vi et eller andet med, måske en eller to, måske tre ting, som er værd at tjekke ud. Måske en ny YouTube-channel, der er åbnet. Måske en ny podcast. Måske en eller anden Snapchat, som kan være epic. Hver fredag. Facebook. Boom. And now, for my next number. Internet Family, jeg lige kom hjem fra arbejde, og det var bare en kæmpe succes. Kæmpe big up til aflastningsordningen. Kæft, det er virkelig et udfordrende og fedt og specielt job, som jeg er virkelig vild med det. Jeg synes, det var utrolig interessant og noget nyt og anderledes for mig. Efter bare at have lavet vlogs og lidt vikararbejde, og så arbejdet med mine fotos og videoer og sådan noget her, så er det her, det er virkelig noget helt andet. Menneskeligt, som jeg kan bruge til noget. Det synes jeg, hold nu kæft. Der er virkelig en masse ting, jeg bare skal process ind i mit hoved, fordi hvor er det bare en virkelig fed oplevelse. Det er virkelig et job, jeg kan anbefale, hvis man er interesseret i mennesker og alle de her ting. Ja. Men Internet Family, jeg vil sige tak, fordi I sidder med i dag, og vi ses i morgen, as the huge on the internet vlog, Internet Family, og jeg vil lige minde jer om, at vi har jo det her Patreon, og jeg ved godt, der er nogen af jer, der får sådan et, oh my god, snak om Patreon, men Patreon, det er virkelig et funding-værktøj, som gør det muligt for mig at lave en mulig projekter, og tage på eventyr, og hvad ved jeg. Og det kan I være med til at gøre så vlog endnu federe, end den er i forvejen. Så det kan I tjekke ud. Link er lige her. Også top af beskrivelsen. Så vil jeg bare sige tak, fordi I sidder med, og ses i morgen.